jeg ved, at jeg har et sindssygt kærlighed for den her baby. Men hvad virkelig overrasker mig, er, hvordan sådan, det kommer sådan exponentially. Altså, det startede lidt sådan, ikke lavt, vel? Og det startede sgu lidt lavt. Nu prøver jeg bare at være ærlig med det, hvordan det føles. Ja. Og så begynder man så at føle sig sådan, kæft, man er ikke en ordentlig far, eller er nogle af de her ting, eller skulle jeg være anderledes? Og så, som dagene kører på, så kan man bare mærke sådan, det er som om, man mandehjerne, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, men at sådan, så begynder man bare at føle den her, jeg føler mig sådan en løve. Vi skal ud og snakke med Jens the Beast, så det glæder jeg mig til. En cool fitnessfigur og i Danmark her. Han har en interessant historie, jeg glæder mig til at snakke mere med ham og høre hans motivation og lidt af de hårde tider, han har været igennem. Når man først kigger på ham, så ser man alle de her tatoveringer og sådan nogle ting, men så begynder man at lytte til ham og snakke om fitness og liv og mentalitet og motivation. Og så lige pludselig bagved alt det der, den her facade, som måske nogen synes, der er whatever, så ser man lige pludselig en mand, der har masser af disciplin og masser af glæde og nydelighed. Jeg har haft nogle nedture også. Nogle virkelig mørke steder, hvordan jeg kunne komme væk fra det og egentlig, det ved jeg ikke, måske har du været nogle mørke steder også, der har været lidt voldsomme. Men i hvert fald inden på min professionelle verden har det været svært for mig. Så just wanna tickle your brain and see what happens. Ja, bestemt. Så jeg startede op ude i New England, der blev jeg draftet, og det var fantastisk. Jeg spillede egentlig fint, men det var en meget hård kultur. Og der er ikke noget galt med New England. De vandt en masse championships for at gøre det på den måde der. Og der var masser af ting, der fungerede for dem. Men for mig var det bare ikke noget, der kunne fungere. Så kan jeg kalde mig soft, du kan kalde mig whatever. Men det er bare ikke noget, hvor jeg tænker, at det er ikke noget, jeg kan excel på. Så det var rigtig hårdt for mig. Og jeg endte med ikke at spille særlig godt. Og jeg tror ikke, det er deres skyld. Jeg synes, deres coaching var god og så videre, men det var bare utrolig hårdt for mig. Matchet var der ikke. Ja, det klikkede ikke. Siden der har jeg fået gode coaches, så jeg tænkte, okay, den her coaching, den kan jeg godt lide. Ikke at du altid skal nok gå, og du er så god. Men det hjælper ikke, når der er nogen, der kalder dig worthless. Eller why the hell are you ever playing this game? Or for someone who writes so many notes, you sure shit don't know anything about the playbook. Og det var sådan, okay, fedt. Og så skal man gå hjem med den og sidde i den. Og så var det bare nedtur. Og så kom der lidt rigtig, rigtig dårlig self-talk. Og så ruller den. Så endte jeg med at blive fyret. Så ned til Houston. De tog mig op, og så det gik ikke særlig godt dernede. Og sådan alle de her små ting, de her små stemmer i mit hoved. Og så begyndte jeg egentlig bare, vi fandt ud af, at det, der fungerede bedst for mig, der var egentlig bare at fokusere på taknemmelighed. Jeg fik min datter for 3 år siden. Tillykke. Tak. Det ændrede hele mit liv også, og hele min vision på alt, hvad det er, og hvad det egentlig betyder noget. Og det har hjulpet mig med min professionelle karriere også. Så jeg ved ikke, jeg skal ikke, fordi jeg skal sige, at man skal bare få børn, og så går det hele rigtig godt. Nej. Jeg endte med at komme med et godt sted, før jeg fik hende. Men det var i hvert fald sådan, der var et sted, hvor jeg var bare klar til at throw in the towel. Heldigvis havde jeg mennesker, der var sige sådan, vi er stadigvæk support. Og min kone, hun er også, hun er grunden til, at jeg egentlig stadig nok er her. Og hun var faktisk den, der sagde til mig sådan, hey babe, you don't have to do this. Like, you can do it if you want to. I'm here for you. Så jeg tror, nogle gange tænker man, at man er lidt alene i det. Og så er der de her mennesker rundt om, som der egentlig er grunden til, at man kan gøre det, man har lyst til at gøre. Det er en ting, som jeg synes er altid rigtig sjovt, det er sådan, hvad der er ude på facaden, er måske ikke altid, hvad der sker indvendigt, og hvad folk ikke ser. Selvfølgelig så er du er fyldt med tatoveringer. Jeg har også set videoer, hvor du snakkede om det. Hvis du har lyst til at snakke om det, også fint nu. Du er i gang med en masse tattoo removal og lave de her forskellige ting, men kom det her click moment. Alt det med at få lagt al kriminalitet bag mig, det starter i 2010, min sidste afsoning. Og så vågner jeg op i Frederikshavn Arrest. Og jeg er blevet opereret for paraffinolie i min krop, så jeg har 3 åbne sår, som stinker af råd. Abstinenser ligger og ryster, og det tager mig sådan cirka en uge, før jeg sådan lige rigtig kan komme op på sengen. Og der kigger jeg i spejlet, og der er sådan, jeg har sådan en masse forskellige tatoveringer i hovedet. Det er egentlig ikke derfor, jeg ikke kan genkende mig selv, men det er simpelthen alle de ting, jeg har gjort med mig selv. Både med stofferne, men også med vold mod andre mennesker. Og det har bare været rigtig, rigtig skidt, ikke? Det, der knækkede mig, det, der gjorde, at alting gik sort for mig, det var min mors sygdom.
Det var det 100%. Det var det eneste sted, hvor jeg følte mig rigtig tryg. Det var med min mor. Ja. Min far og jeg, vi havde et rigtig, rigtig dårligt forhold til hinanden. Så det her med lige pludselig at se hende forsvinde sådan her. Altså 1,5 år, så kunne hun ikke gå. Og hun stoppede med at spise, fordi hun ikke ville være i live. Så det med at se det ske, og så høre hende skrige hele tiden. Hun havde sklerose i en meget, meget aggressiv form. Så hele hendes krop, hele nervesystemet brændte konstant. Så hun skreg jo nærmest hele tiden. Altså hele tiden af smerte. Yeah. Det at se det ske, det gjorde bare, at jeg gik helt i sort. Og jeg blev vred på alt. Jeg lagde alt fra mig, jeg lagde livet fra mig. Ja, så det var noget af en kamp, ikke? Men jeg mødte Frederikke, som i dag er min hustru. Hvor vi har været sammen i 14 år til januar. Men det var hende, der så fat i mig og sagde, du ved ligesom de sagde, prøv at høre, altså hvis du ikke stopper det her nu, så smutter jeg. Yeah. Og så fik jeg rettet det af, fik brudt op med det, begyndte at ligesom, kunne komme ud af døren uden at skal tage stoffer, så begyndte det hele sådan stille og roligt blive lidt bedre. Så jeg tror nogle gange, når man er i sin fight her, så jeg lytter jo til din og alle fights, det er jo ligesom det er individuelt til alle personer. Ja. Og det tror jeg også bare fordi, det er svært at sidde her og sige sådan, ja, men selvfølgelig, din fight er hård, men min fight er også hård. Jeg tror, det er også det, der har været svært for mig at arbejde med at tænke sådan, har det virkelig så fucking hårdt? Altså, hvorfor fanden er det så svært at komme op og tage til træning og gøre de her ting, og hvorfor kan jeg ikke få det til at fungere, hvorfor hader jeg at tage på arbejde og gøre de her ting, og så sidder jeg sådan og tænker tilbage, og så snakker med mine teammates, som der også har haft en rigtig hård tid, og så tænker jeg sådan, hvorfor fanden sidder jeg her og græder, når jeg kommer hjem? Og det er i hvert fald svært nogle gange at forholde sig til. Så alting er relativt. Det er derfor, det er sådan, jamen du har også kæmpet et rigtig hårdt liv. Jamen det har du sgu da også på dine egne præmisser. Ja. Altså du ved, lad være med fucking sammenligne det. Det er per bananer, du kan ikke sætte op mod hinanden. Og det er det, der er så svært. Og jeg tror, det store det er især også for mænd, at mange gange sådan, jeg er ikke bange for at sige, at jeg har grædt. Jeg er ikke bange for at sige, at jeg har en therapist. Jeg er ikke bange for at sige, at jeg har en mental coach. Jeg er ikke bange for at sige, at jeg mest af tiden, hvis jeg har det rigtig hårdt, så jeg har en fantastisk kone, så jeg er little spoon, fordi så sidder hun der og krammer mig og er der for mig. Det ville jeg nok ikke have sagt 4 år siden, for det har været en stor omvending fra hvor jeg var fra. Jeg tror også bare et spørgsmål om, altså nu for eksempel, nu du selv nævner det, der var, altså under afsoningen, det er jo ikke bare fordi jeg fik tilfældig terapi. Jeg havde en, der hed Tina Møller, som troede 100% på mig, som var fængselsfunktionær, som kørte 200 terapitimer med mig, og som også tog ud og fulgte op, dengang jeg kom ud i en udslusning over på den anden afsoning et andet sted, hvor hun tog derhen, selvom det var fuldstændig uden for hendes et område, hun skulle slet ikke gøre det. Det er fordi hun valgte at tro på mig, hun valgte at blive med at kæmpe for mig, men allervigtigst, at jeg valgte at tro på mig selv. At selv da jeg var allermest knækket, hvor jeg vågnede op her, du ved, helt smadret på opiater, eller ting, og så er råden, den stink, at det løber ud af min krop. Alligevel så tænker jeg, at jeg er ikke færdig. Nej. Det er det, der gør forskellen. Men en ting, som det er sådan svært ikke at komme rundt om, is faith. Ja. Og hvordan at sådan, jeg sidder og har en dårlig tid. Og så hvordan nogen kan sige sådan, it's okay, because I know there's something greater than me. Ja. Og jeg føler, at jeg har ikke fået den der greater than me moment, indtil jeg fik mine børn. Så fandt jeg ud af, at der er bare nogle ting, der er so much greater than, like this is so much more important. Det her, det betyder mere end alt, hvad jeg gør. Fik du sådan med det samme, da du fik barn? Nej, det var faktisk meget sjovt. Det er måske ikke noget, nu kommer jeg hen på noget, jeg ikke engang ved om men ja, det, jeg husker, da jeg fik min baby, jeg var utrolig glad, og jeg elskede hende. Men det er sjovt som mand, fordi jeg snakkede med min kone om det, og jeg sagde sådan, it's funny, because you've known her for 9 months. Du har kendt den her lille pige i 9 måneder. I'm just trying to get to know her. Jeg ved, at jeg har et sindssygt kærlighed for den her baby. Men hvad virkelig overrasker mig, er, hvordan sådan, det kommer sådan exponentially. Altså, det startede lidt sådan, ikke lavt, vel? Når det, ved du hvad, det startede sgu lidt lavt. Nu prøver jeg bare at være ærlig med det, hvordan det føles. Ja. Og så begynder man så at føle sig sådan, kæft, man er ikke en ordentlig far, eller er nogle af de her ting, eller skulle jeg være anderledes? Og så, som dagene kører på, så kan man bare mærke sådan, det er som om, man mandehjern, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, men at sådan, så begynder man bare at føle den her, jeg føler mig sådan en løve, lion, så man skiller dem af hele tiden og sørger for, at de er gode og sådan nogle ting, og man prøver ikke at være i vejen, men man prøver at lære dem ting og sådan noget, og så begynder man bare at få den her kærlighed for de her børn, hvor man bare tænker sådan, holy shit, hvorfor følger jeg ikke det her fra day one? En ting, jeg altid har lænet mig op af, er selvfølgelig det fysiske, og jeg tror, altså med træning og så videre, for at jeg ligesom kunne tage det next step. Det mentale snak var selvfølgelig kæmpe stor. Men jeg føler, at et sanctuary for mig har altid været, kom ind, svede,
do something really hard og have discipline med det. Og det er stadig noget, jeg lever stadig i dag. Altså jeg sørger for, at jeg har min styrketræning, jeg sørger for, at jeg er fokuseret på min diæt, og det får mig til at komme ind i sådan en meget god, disciplineret way. Og jeg ved, at det er selvfølgelig mit arbejde. Men en ting, som jeg prøver også at snakke om, eller jeg gerne vil dele, det er også bare den her måde her med at komme ind i træning, hvordan jeg føler, at det kan være en fantastisk catalyst til at springboard, hvad end du har lyst til at lave i livet. Men jeg tror, det er nok en af de største gaver at give videre, det med, at det er noget, hvor mennesker de lærer igennem struktur, rammer og adfærd at simplificere deres liv, men at kunne opnå helt fantastiske ting igennem noget, som er super monotont. Det der med, at du bliver ved med at gøre det igen og igen og igen. Altså min egen træning nu for eksempel, den er struktureret op omkring det, vi arbejder med i Beast Fitness, er at hjælpe forældre. Det vil sige mor og far til at få mere overskud i hverdagen og mere energi, som du også selv omtaler. Så det er præcis det samme, som vi gør. Ja. Og det er den samme følelse, som du sidder med, sidder jeg også med. Og det er det, jeg kan give videre til mine børn. Men det du også lærer som menneske, er at møde op hver eneste dag og gøre det samme hver eneste dag. Du ved, kun basisøvelser, ikke nogen fancy øvelser, som føles nice. Det hele er bare same fucking shit every single day. Let's get the work done. Ja, præcis. Og jeg tror det med at bygge en... jeg vil ikke sige disciplin op, fordi jeg synes, at disciplin har en negativ klang, fordi disciplin forudsætter, at det er noget, som du ikke gider. Men det der med rent faktisk at få etableret vaner, som er så simplificeret, at du gør det automatiseret. Ja. Det vil sige, at det kræver ikke en indsats af dig at gøre det. Nej. Fordi at du ikke tænker over, hvor simpelt det egentlig er, fordi du har fået det kørt ind på den rette måde, så det er blevet til vaner. Det er det, vi arbejder med. Ja. Tusind tak for snakken. Det var faktisk, jeg fik mere ud af den, end hvad jeg forventede. Er det rigtigt? Det var fantastisk. Det er jeg glad for. I lige måde, det var dejligt at møde dig. Sikke et fedt menneske. Sikke en fryd at snakke med. Altså det var helt vildt. Og ja, jeg sidder der og får sådan nogle... Nu kan jeg ikke engang huske de fucking danske ord. Sådan en epiphany. Altså, åbenbaring, der var den. Jeg fik sgu en åbenbaring. Altså sådan, den måde, han tilgang bare til træning, til mentalitet, til livet, til hele hans historie. Og ja, jeg fik jo kun 2% af hele. Altså, det er jo en lang historie der. Men ja, og han, altså familiefar, der var så mange ting, jeg kan relatere til, og hvad jeg elsker. Men her, kæft mand, hvor er han bare en champ. Super champ. Det var awesome. Ja, glæder mig til at snakke med ham igen, for det er ikke sidste gang. Det skal jeg nok, jeg skal nok plage ham, indtil han svarer tilbage. Men håbet er bare det samme så også som forvent, det er bare at være available for hinanden. Fordi at, ja, du kan måske snakke med en og prøve at være der for ham, men han er ikke klar endnu til at have hjælp, eller tage hjælp. Men så står man bare der, ubetinget, og siger, jeg er her, når du har brug for mig. Og det er kæmpe stort, og det er ikke kun for mænd, det er familie og venner og så videre. Og det koster sgu ikke en skid. Og det er bare simpelt som bare at sige, jeg er her, og jeg lytter.